Det her er den nye instruktørstol fra Isabella, som fås i den her mørke grå farve her, og den fås også i rød. Den leveres som standard i år med sådan et sidebord her, som du kan have på siden af stolen. Og den kan sidde både på højre og venstre side sidebordet her. Og når man klapper stolen sammen, så åbner man lige her, klapper bordet sammen. Så kan man sætte dem tilbage her, og så klapper man stolen sammen her. Og så fylder den ikke alverden, når man skal transportere stolen. Lynhurtigt at slå ud, sådan her. Bordet op. Så når man sidder her, jamen, og man så skal have en sodavand, eller hvad man nu skal have stående her ved siden af, når man sidder og slapper af, jamen, så er sådan en instruktørstol her med tilhørende sidebord en rigtig god ting.